Hej, mit navn det er Kjernan, og jeg kommer fra Grafiker. I dag skal jeg vise jer, hvor nemt det er at komme i gang med at bygge sin egen webshop. Vi skal bygge Shopify, og jeg glæder mig helt vildt, så lad os bare komme i gang. Det vi starter med at gøre, det er, at vi går ind på Shopify, Shopify.com, så går vi op i højre hjørne, og så trykker vi Start Free Trial. Her der kommer der en masse felter og nogle spørgsmål, du skal svare på, og når du har gjort det, så er vi faktisk ved at være klar. Når du første gang logger ind på din webshop, så kommer det til at se nogenlunde sådan her ud. Ude til venstre, så vil du se, at der står sådan noget som ordre, produkter, kunder, analytics osv. Det, jeg kommer til at vise i dag, det er helt konkret de ting, der er nødvendige at sætte op, for at du kan komme i gang med din workshop. Til at starte med, så skal vi have fundet det første tema, altså det design, vi rigtig gerne vil have på webshoppen. Og der, hvor vi finder det, det er inde på Shopify's egen temabutik, hvor at vi kan se, at der er utallige mange forskellige temaer herinde. Jeg har bare valgt lidt tilfældigt herinde, men det er altså et sted, hvor man altså godt kan lige bruge lidt tid og finde det design, som passer til det, som man gerne vil vise over for kunder og det er et brand, som vi egentlig gerne vil være. Det er en rigtig god måde at komme i gang på, fordi det typisk har gjort sig en masse tanker i forhold til best practice og nogle andre ting. Så, så derfor så, øh, vil jeg helt klart foretrække, at når, det, når, du bygger din første webshop, at du faktisk bruger øh, Shopify's egen butik Den måde, det fungerer på, det er, at du vælger det tema, du gerne vil have. Lad os sige, at i det her tilfælde at vi tager split. Når vi så hopper ind på split, så øh, går du ind hernede i bunden, og så trykker du på try theme. Det betyder, at du faktisk ikke køber det nu. men det betyder faktisk, at du kan sætte det hele op, og når det faktisk er køreklart, så er det først der, hvor du betaler for temaet. Og det er egentlig det samme, som jeg har gjort her. Igen, jeg har det hjemmefra, så jeg har allerede installeret det, men ikke købt det. Og det er også det, vi vil se, når jeg går ind på online store herude til venstre, Themes. Så hvis jeg ruller ned, så kan jeg se, at jeg har hentet det tema, der hedder Symmetry. Jeg kan ikke publish det, det vil sige, at jeg, kan ikke, gå, jeg kan ikke gå live med en workshop, men jeg kan arbejde i det og gøre det hele kørklart, Og når jeg så er klar til at få min webshop ud i verden, så, så er det første, dag, jeg skal betale for det. Det første, vi skal, det er at oprette et produkt. Når vi opretter et produkt, så går vi ud til venstre i Shopify under Products, og så vælger vi Add Product. Det vi får her, det er alle de muligheder, der ligger i Shopify. Og et godt råd, det er lige at se temaet, man lige har valgt. Hvordan har de egentlig bygget deres produktside? Når vi har gjort det, så har vi en god idé om, hvordan det nogenlunde kommer til at se ud. Det gør det også nemmere for os at udfylde de her felter, der ligger i Shopify. Men som udgangspunkt, så starter vi altid med en titel. Jeg har valgt at bare lige kalde mit produkt til for øh, t-shirt. Men et godt råd til dig, det er at udfylde det mere specifikt, så det er eksempelvis, hvis det er en speciel serie eller en kategori af produkter, for det med i navnet, så det er mere dybdegående. Derudover så skriver jeg en beskrivelse. Her skriver jeg bare her, jeg en beskrivelse. Og en god idé her er at lave en beskrivelse, der er cirka 400 ord, for at få noget god fylde på. Hvis du ikke kan skrive 400 ord, så er det bedre at bare få noget ind end ingenting overhovedet. Derfra så har vi billederne. Og øh, til billederne, der har jeg øh, allerede fundet fem billeder. Og grund til, at jeg oplever fem billeder, det er fordi, at det giver mulighed for at vise produkter i flere scenarier. Et godt råd, det er at altid at have et distillet packshot af produktet, og så have i en eller anden form for miljø, hvor man kan forestille sig produktet. For det gør bare, at man får den her fysiske retail-oplevelse, hvor man har produktet i hånden, og ikke bare det her meget kliniske packshot-billede, hvor man ikke rigtig kan forestille sig produktet i forhold til pasform og alt muligt andet. Så i det her tilfælde her, der tror jeg faktisk, at jeg vil vælge den med modellen, fordi at øh, mennesker skaber blifang. Derfra så et isoleret packshot og øh, måske nogle close-up-billeder her. Og det giver egentlig mig følelsen af, når jeg som en som bruger, at jeg får et godt billede af, hvad den her, her t-shirt kan den, der hedder Compare Price til højre, er egentlig en feature, der er lavet til, at du kan sætte det hele på tilbud. Den måde, det fungerer på, og det vil jeg bare lige lynhurtigt kort gå igennem, det er, at man egentlig sætter sin førpris herover og så den nuværende pris herover. Det betyder teknisk set, at øh, det her felt herude til højre, det er egentlig bare et tekstfelt. Øh, det er egentlig ikke, fordi det har noget decideret funktion, men Shopify forstår, at produktet er på tilbud. Så øh, når du kører kampagner eller vil sætte de produkter ned, så gør det på den her måde her. Og når du så på et tidspunkt skal sælge det til fuld pris igen, så rykker du bare de 100 kroner over til venstre igen og fjerner det fra højre side. I forhold til nogle af de andre felter, der kommer hernede af, det her, hvor det bliver lidt mere kompliceret, og hvis man ikke er helt og styr på øh, med, med lager og det ene og det andet, så er det ikke så relevant. Men om ikke andet, så har man mulighed for at dykke yderligere ned i det her, hvis man gerne vil det. Noget jeg alligevel vil anbefale, det er stadigvæk at få selvfølgelig hvor mange der er på lager, hvor mange har du af den her vare. Lad os sige at i det her tilfælde, at vi har 10. Og ligeledes øh, få et vægt på varen, hvis det er relevant i forhold til din fragt. En af de vigtigste ting, der overhovedet er på produktsiderne, det er det, der hedder varianter. Og det er egentlig fordi, at når vi sælger en t-shirt, så sælger vi den i forskellige størrelser. F.eks. For ekstra small, small, medium, large osv. deroppe så det skal vi selvfølgelig oprette, og den måde vi opretter det på, det er, at vi fortæller Shopify, at den her, eller det her produkt her har øh, varianter. Til at starte med, så vil vi gerne have en variant, der hedder størrelse. Øh, de foreslår selv size, men vi kalder det lige, hvad det er på dansk. Og øh, derunder så kan jeg sætte nogle values ind, og den måde jeg gør det på, det er, at jeg starter med at skrive den første størrelse, og så trykker jeg Enter, og så trykker jeg øh, Small, Enter, Medium, enter, Large, og så kan jeg egentlig udskrive det på den måde, som jeg gerne vil. Hvis man har flere forskellige andre varianter, for eksempel hvis man nu bare vil have alle sine t-shirts på samme produktside, så kan man også lave en, der hedder farve, hvor man har de forskellige farver med i. Nu hvor vi har sat varianterne op, så er vi faktisk tæt på at få vores produkt klar til hjemmesiden. Det sidste, vi lige mangler, det er lige at opsætte de sidste små ting. Det gør vi herude til højre, hvor vi kan fortælle, hvad er det er for type produkt. Når du skal opsætte din produkttype, så er det virkelig vigtigt, at vi får gjort det rigtigt. Og det gør vi primært, fordi at det ikke er kun webshoppen alene der skal bruge det her. Det skal Google og Facebook og andre steder, hvor du måske kommer til at annoncere. Og derfor så er det en rigtig god idé at vælge nogle af de produkttyper, som de foreslår. Så prøv at se, om du kan få dine produkter til at passe ind i det. Og hvis du ikke føler, at det passer ind i nogen af dem, så kan du prøve at justere en lille smule i det. Derudover så skal vi fortælle, hvad er producenten på det her produkt. Hvis det er dine egne produkter, så smider du dit eget brand ind. Hvis du forhandler andres produkter, så smider du deres brand ind. Det kan vi senere hen bruge til at bygge nogle brands sider op, op, på hjemmesiden, så det er nemmere for kunder at eksempelvis filtrere på de her forskellige brands ind på Vestjøm. Sidst men ikke mindst, så kan man vælge kategorier. Som udgangspunkt vil jeg faktisk vende lidt med den, fordi jeg vil ikke anbefale dig at manuelt oprette din kategorier, hvor du selv skal placere produkterne. Men hvis du alligevel vil vælger at gøre det, så kan du gå ind på collections herinde, og så klikke der de forskellige kategorier af, de skal være i. Og så lige den aller sidste ting. Vi ved alle sammen, at Googles søgeresultater er sindssygt vigtige. Så derfor så skal vi også ned i bunden lige der til, og herunder der kan man skrive, hvad hvad er det for en titel, øh, vi gerne vil have produktet, og det er typisk det resultat, vi ser på hjemmesiden. Her kan være rigtig godt råd lige at få noget rådgivning fra en, der ved, hvordan man arbejder med Google søgemaskine. Så derfor så, øh, vælger jeg lige nu ikke at udfylde den her, men det kunne være noget i forhold til at, at beskrive nogle af de USP'er, som der ligger på produktet. Noget, der i hvert fald er værd at tage med herfra i forhold til de her titler og beskrivelser til Google, det er at lave noget, der har blikfang. Fordi det gør bare, at dit resultat står ud i forhold til nogle af de andres. Men ellers er vi faktisk klar til at få det her produkt ud. Jeg vælger lige at gøre produktet aktivt og trykke gennem, og så kan vi bruge produktet igennem resten af opsætningen. Det næste, vi skal i gang med, er opsætning af kategorier. Når vi opsætter kategorier, så har der to forskellige måder, vi kan gøre det på. Den måde, jeg opsætter det på, det er ved at gå ind på Collections herude til venstre, og på den grønne knap og Collections. Det første, du skal tage stilling til, når du kommer herind, det er, hvad det er for en type kategori, du gerne vil bygge. Jeg vil bare lige fortælle omkring de to forskelle, der ligger mellem det manuelle og den automatiske. Den automatiske er typisk den, jeg foretrækker. Det er fordi, at så undgår du det manuelle arbejde hver eneste gang, du får produkter, og egentlig skal justere, hvad det er for nogle produktkategorier, det skal være i. I stedet for kan vi gøre det på nogle parametre. Så hvis vi eksempelvis gerne vil fortælle den her kategori, at produkter, der har en type, som er lige med eksempelvis t-shirt, og jeg vil gerne vil have, at der skal være lager på den her vare, fordi vi gider ikke vise udsolgte produkter eksempelvis, at den skal være over 0, så vil den automatisk matche produkter, som har de her parametre her, til den her kategori. Og det betyder, at du altid skal arbejde på produkterne, og ikke kategorierne, fordi de automatisk går ind i de her forskellige kategorier her. Og det sparer dig altså en masse manuel tid i fremtiden. Du kan også vælge i stedet for at sige, at det kun skal være nogen af dem. Så hvis de bare opfylder et af de her krav her, så ryger de ind i den her kategori. Og ligesom vi gjorde på produkt, øh, produktsiden, så skal vi selvfølgelig også lige lave en til den her kategori. I den her tilfælde, så kan man kalde det for t-shirts og derudover så kan man lave en god lang beskrivelse til de her med t-shirts og det vil man faktisk primært gøre på grund af Google øh, og ikke på grund af at kunden decideret gerne vil læse det men selvfølgelig skal man skrive det til at der er nogen der vil læse det Nu skal vi i gang med noget lidt sjovere vi skal i gang med at opsætte selve webshoppen vi skal arbejde med de billeder der skal opleves hvordan strukturen skal være på hjemmesiden og den måde vi tilgår det på det er ved at gå ud til understore ud til venstre og så ruller vi ned til det tema som vi har valgt i mit tilfælde, så er det symmetry. Når jeg er på det her tema, så går jeg ud til højre, og så vælger jeg Customize. Og så kommer vi ind i sådan en visuel opbygger af, til, til, til hjemmesiden. Det kan virkelig lidt voldsomt, når man kommer ind første gang, for der er mange knapper og tekster og det ene og det andet. Men det er faktisk relativt overskueligt bygget op. Så den måde, man skal forstå det på, det er, at alt det, der ligger over den første linje her, det er alt det, som der altid fast er på hjemmesiden. Alt det, der ligger herunder, som er faktisk det, vi kan trække i eksempelvis, det er de sektioner, der ligger her. Heroppe i toppen, der kan vi se, hvilken side er det, vi behandler lige nu. Lige nu er der for eksempel forsiden. Vi kan også gå ind og tage produkt. Vi kan også tage kategorier, og vi kan også tage de her sider osv. I den her video her, der vil jeg vise jer, hvordan man opsætter sig til forsiden. Så til at starte med, så kunne det være eksempelvis, at vi rigtig gerne vil have, at øh, slideshowet her, det kommer helt op i toppen igen. Og... Øh, når jeg så klikker på slideshow, så har jeg masse forskellige muligheder. Jeg har mulighed for at lave fullscreen og Så videre, så videre. men jeg vælger til at starte med bare lige at lave en enkelt, hvor jeg tilføjer et billede til. Og jeg har lige lavet en mappe her til forsiden, hvor jeg lige tager det her billede eksempelvis. Og når jeg så har uploadet det, så har jeg mulighed for at efterfølgende at justere det. Så hvis jeg prøver at trykke select her, så kan jeg eksempelvis uploade et billede specifikt til mobilen. Det kan være, at vi ikke synes, at beskæring er fint nok. Derudover har vi mulighed for at placere billedet anderledes i forhold til, hvordan det bliver skåret til, fordi det her billede her tilpasser jo så skærmen. Så vi eksempelvis gerne vil have, at den altid skal bruge venstre side af billedet, så kan jeg se, så justere billedet sig bagved. Så det der egentlig er tanken bag det her, det er, at man som udgangspunkt skal opsætte det. Hvis man ikke synes, at der er noget, der er super fedt, så kan man klikke på det. Og ud til højre her og trykke Remove Section. Det prøver vi lige at gøre med den anden tekst her tekst der. Ligeledes, hvis man tænker, at den her sektion med produkter var godt nok fed, den vil jeg gerne have en mere af, så går vi ud til venstre i Ad Sections, hvor der er lavet super mange forskellige sektioner, som man kan bruge af, og der er blandet logo-lister, der er noget med kort, og der er noget med nyhedsbrev osv. Og, videre. og i virkeligheden så er det her faktisk bare en visuel bygger, hvor at man ikke rigtig kan ødelægge designet, men egentlig bruger de samme elementer, som der er i temaet på jeres helt egen måde. Så det her er jo forsiden, og derunder så kan du gå under produkter, kategorier osv. Og, og gøre præcis det samme. Opsætningen af selve workshopen kan godt tage noget tid. Det er typisk fordi, at man har en masse holdninger til tingene, en masse følelser omkring, hvordan tingene skal se ud. Så brug gerne noget tid på det, og få oplevet de rigtige billeder og få taget de rigtige billeder til hjemmesiden, for at de føler, at det står livsskarpt. En af de vigtige elementer, når du er færdig med at opsætte din workshop, det er, at du højst sandsynligt har opdaget, at du ikke kan sætte den selve navigation op på hjemmesiden. Det ligger ud til venstre i Shopify under Online Store og Navigation, hvor du egentlig skal opsætte det hele fra. Når at du kommer herind, så vil du se, at der er forskellige former for menuer. Du kan egentlig oprette alle de typer menuer og linklister, du gerne vil. Som udgangspunkt, så ligger der altid to til at starte med. Der ligger en, det der hedder Main Menu, og så ligger der en Footer Menu. Det, der er den helt store forskel på de her to, det er, at den ene ligger oppe i toppen af hjemmesiden, og den ligger nede i bunden. Lige nu er vi kun interesseret lige at rette i den øverste, fordi det er den samme fremgangsmåde, man har på den anden. Så hvis jeg klikker på Main Menu, så kan jeg se, at de som udgangspunkt har lavet tre links. De tre links her er egentlig bare home, det er forsiden, så er der katalog, og det er egentlig bare alle produkterne. Og det der hedder kontakt, som man en kontaktside. Hvis jeg eksempelvis gerne vil lave en menupunkt, hvor man har et menupunkt under det, så går jeg ind her ned i bunden, og så trykker jeg Add Menu Item. Så kan jeg eksempelvis kalde den her for T-shirt, for det var det, vi lavede før. Jeg klikker egentlig bare på den og vælger alle vores kollektioner her, og så vælger jeg den kategori, der hedder T-shirt. Når jeg har gjort det, så vil jeg egentlig også gerne have, at den der hedder lock. den er egentlig bare i stedet for at hedder øh, tøj. Fordi det er min overkategori. Ligeledes så kan jeg trække t-shirt under tøj. Og når den så ligger her, så betyder det faktisk, at når jeg holder musen over tøj, eller klikker på tøjet, eller hvordan det nu systemet er bygget op, så vil den vise t-shirts under det. Og på den her måde her, kan I egentlig opbygge jeres egen navigation. I kan bygge det op i lag, I kan bygge lag på lag, hvis I har lyst til det. Men det er faktisk den her måde, man gør det på. Så det er en visuel måde at arbejde med det på. I trækker egentlig bare på de forskellige prikker herude til venstre. Og derfra så kan I opsætte det præcis, som I gerne vil. Vi mangler de praktiske ting. Og det er sindssygt vigtigt at få styr på til at starte med. Fordi det har en stor, stor værdi senere hen. Så for at komme i gang med det her, så klikker jeg på Online store, Og så trykker jeg på preferences. Når jeg kommer ind her, så er jeg mulighed for, ligesom alle de andre steder, at opsætte en homepage title, altså i forhold til Google-resultaterne, og ligeledes en, det der, man kalder en Igen, allierer dig med nogen, som er super, super kloge på det her. Ligeledes så er jeg også mulighed for at styre, hvad det er for et billede, der bliver vist, hver gang, at der er nogen, der deler mit link på sociale medier. Jeg har mulighed for at tilknytte Google Analytics, og det er i forhold til at få mere data på hjemmesiden. Jeg har mulighed for at sætte min Facebook Pixel op osv. Så, videre, og så, videre, og så, videre. så herinde der får man altså sat nogle af de mere praktiske ting op i forhold til driften. Og hvis man ikke får gjort det her fra starten af, så går man altså glip af en masse værdi for folk, der kommer ind og besøger siden. Så få sat det her op, inden at du publicerer din hjemmeside. Et sted, vi ikke har berørt endnu, er Shopify's App Store. Det er en virkelig god mulighed for at tilføje funktionalitet, som ikke findes i Shopify som standard. Der findes virkelig utallige apps til Shopify, og i virkeligheden så tror jeg bare, det er fantasien, der sætter grænser for, hvad du egentlig kan tilføje dig til. Et godt råd herfra, det er faktisk lige at overveje, hvor mange apps du vil have, for de kan godt løbe op omkostningsmæssigt. Og derudover så kan det også godt være, at hjemmesiden bliver en lille smule af at have for mange apps installeret. Så vær varsom omkring det. Find de apps, du synes, der fungerer rigtig godt til din workshop og få dem tilføjet dig til. Det sidste, vi mangler, er faktisk det helt praktiske for at få hjemmesiden op og køre. Derunder få sat betaling op, fragt op, moms op og nogle andre ting. For at vi kan tilgå det her, så skal vi gå ned til settings nede i bunden. Og når vi er derunder, så vil vi se, at der er en masse muligheder her. Jeg kommer kun til at vise de ting, som du skal bruge for at gå live med din workshop. Det første, vi kommer til, er basinformation. Det er egentlig mange af de oplysninger, vi brugte til at oprette siden med, men hvis du gerne vil ændre det i nogle af dem, så har du mulighed for at gøre det her. Derudover skal vi også finde ud af, hvad det er for et Shopify-abonnement, vi skal lægge på. Og øh, der ligger nogle forskellige muligheder her, men i virkeligheden så er det en god idé at gå ind og kigge på de forskellige betalingsmuligheder til Shopify og vælge den rette for dig selv. Men vigtigst så kommer vi til det, her, hvor vi skal sætte betalingsløsninger op, og det er for at vi kan modtage betalinger online. Der er forskellige muligheder her. Jeg vil vise de to forskellige, som er de primære, der bliver brugt, og derfor så kan du egentlig tage en beslutning om, vil du vælge det ene eller det andet. Den nemmeste og den hurtigste måde at komme i gang med at tage imod online betaling på, er egentlig faktisk at bare vælge Shopify Payments. Det er deres egen betalingsløsning, hvor kunder kan betale med kort online. Det man skal være opmærksom på her, det er, at man ikke har mulighed for at tilbyde eksempelvis noget som MobilePay eller andre lokale gateways inden under Shopify Payments. Man har også mulighed for at tilføje yderligere, og der ligger eksempelvis noget som PayPal, hvis man godt kunne tænke sig det, og en masse andre spændende gateways. Hvis du gerne vil have mobile pay på, så skal du gå ind og lave en separat aftale med mobile pay, hvor de har en efterfølgende guide, du kan følge i forhold til opsætning af det. Du har også mulighed for at lave nogle justeringer i checkouten, og jeg vil egentlig bare lige vise de knapper, jeg altid selv trykker på, når jeg opretter en butik for første gang. Så eksempelvis, så hvis man går ind og tjekker derude til venstre, så vælger jeg altid den, der e-mail e i stedet for telefonnummer, og det er egentlig i bund og grund, fordi at nogle af de her fragtselskaber, som behandler ordrene, skal bruge e-mail separat. Men den måde, vi sikrer os på, at vi får både øh, fornavn og efternavn og telefonnummer og det hele, det er egentlig ved at klikke på require first name og last name, og nede ved shipping address phone number, der vælger vi at sige required. Så vi er sikre på, at vi både får e-mail og vi også får telefonnummeret. Når du har valgt de her forskellige knapper inde i checkout, så skal du huske selvfølgelig at save dem, så de bliver gemt inde i Shopify's checkout. Derfra så kommer vi ind til shipping og delivery, og det er egentlig her, hvor vi opsætter vores fragtmetoder. Altså hvordan vi vil øh, tage betaling for, at vi sender varen fra A til B. For nogle af jer vil vi måske lave en gratis fragt over et vist beløb. Nogle vil måske generelt set bare gerne have fragt på, og nogle vil egentlig måske tilbyde gratis fragt for alle. Alle muligt inde i Shopify, så derfor så vil vi egentlig bare tilgå øh, det, der hedder shipping og delivery herude til venstre, og så derfor starte opsætningen. Man starter egentlig ved at klikke ud på manage, ud til højre her på generelt alle produkter. Men der er også mulighed for at lave forskellige fraksatser på produkter, men det vil jeg ikke vise i den her. Øhm, herunder så er mulighed for at separere det op på lande. Lige nu som standard er der valgt Danmark, fordi at vi har oprettet vores store til at være i Danmark. Vi har EU generelt, og så har vi resten af verden. Og det er typisk den her måde, som alle egentlig stiller det op på. Hvis du gerne vil have specifikke priser til Tyskland eller til Sverige eller lignende, så kan du lave en ny shipping zone her oppe til højre. Men til at starte med, så ligger der nogle standard leveringer hernede under, og der har Shopify egentlig som standard sat op, at alle, øh, alle varer, uanset hvor meget man køber for, koster 49 kroner. I den her video her vil jeg at vise, hvordan I sætter en almindelig sæt op, og derudover også laver gratis fragt på hjemmesiden. Så hvis jeg går ind her eksempelvis, så kalder det for øh, gratis levering. Og den skal selvfølgelig koste 0 kroner. Så kan jeg lave et condition her i bunden, hvor jeg egentlig siger, at Order price skal som minimum være over 499, og øh, maksimum findes ikke, så derfor tester jeg ikke noget ind der. Det betyder også, og der vil jeg bare for god undskyld for at fjerne den her fragtmetode, så vil jeg egentlig sige, at den her den skal fjernes fra øh, 498. Sådan der. Fordi så er vi sikre på, at den kun viser en fragtmetode til dem. Så er vi kommet til moms. Og heldigvis er Moms rigtig, rigtig nemt i Shopify. Det fede ved at ligge i sådan en platform som Shopify, det er, at de følger den lovgivning, der bliver lavet. Det betyder også, at du selvfølgelig skal forholde dig til det, men du behøver ikke aktivt at gøre noget, fordi platformen opdaterer sig selv. Så eksempelvis, når der kommer nye ny øh, lovgivning herunder, så vil det automatisk sig, så du vil automatisk være på de nye momsregler. Så til at starte med, skal du egentlig vælge de lande, som du selv er i. Og i det her tilfælde, så vælger jeg egentlig EU. I kan eksempelvis se, at sådan noget som United Kingdom, altså Storbritannien, ikke er med her i, i og med, at de er trådt ud af EU. Men hvis vi går ind i EU og vælger at lægge moms, så vælger vi den momsregistrering, som vi egentlig har øh, oprettet virksomheden i. Og de fleste af jer vil alt lige ligge på den øverste, men mindre i meget specifikt arbejder med moms på en bestemt måde. Så hvis du ikke ved det, og er du er i tvivl, så burde du højst sandsynligt være den øverste. Og derfra så er vi egentlig klar til at tage imod JavaFord, hvor den afregner den korrekte moms. Så det er relativt lige til og øh, nemt at sætte op. Det sidste, vi mangler for faktisk at få hjemmesiden ud i verden, det er, at vi gerne vil have folk, der skriver vores navn ind øh, til at lande på den her shop, vi lige har bygget. Den måde, man gør det på, det er, at man går ind i domains her og faktisk forbinder de her to ting. Det er typisk noget, som man skal have prøvet før, så hvis du ikke har prøvet det her før, så vil jeg typisk alliere med nogen, der har gjort det før, for at de kan hjælpe dig med at få det her live. Men det er faktisk det eneste, der skal til for at bygge en workshop. Vi har gjort det lynhurtigt her, men der skal faktisk ikke mere til. Derfra så kan du dykke ned i alle de andre muligheder, der ligger i Shopify i forhold til at drive din workshop. Men nu har vi opsat den, og vi er faktisk live. God fornøjelse, med den.